8 unge kvinder er angiveligt rejst ud af Danmark den seneste tid for at slutte sig til Islamisk Stat. Der har ikke været nogen forudgående oplysninger om, at de er ved at blive radikaliseret. For 9 måneder siden forsvandt Leila og Hassan. Det var mit liv. TV2 Dokumentar følger deres far i forsøget på at få dem hjem. Vi har lagt et stykke papir. Vi skal hjem på en weekend hyggetur. Og undersøger, hvorfor 2 danske kvinder har forladt familie og hjemland for at slutte sig til en terrorbevægelse. Er mine piger hellige krigere? Torsdag kl. 20 på TV2.